er de modige. Vi er de selvglade og de selvkritiske. Det er os, der aldrig sidder stille. Vi elsker dem, der elsker matematik. Vi går aldrig ned på nuller. Vi er dem, der overrasker os selv, og dem, der overrasker andre. Det er os, der skal ses med nye, milde øjne. Når vi er sammen, kan et 4-tal føle sig med 12-tal. Vi er drømmerne og duksedrengene, sportsidioterne og sofakartoflerne. Det er os, der er efterskolen. Bliv en del af det hele. Kom til efterskolernes dag.